Velkommen til. I dag skal vi tale om noget, de færreste tænker over. Psykologien i mødelokalet. Man tror jo, at møder handler om dagsordner og powerpoints, ikke? Men sandheden er, at der foregår et helt usynligt spil, længe før det første ord overhovedet er blevet sagt. Så lad mig lige starte med at spørge dig om noget helt personligt. Når du går ind i et mødelokale, hvor sætter du dig så? Har du en fast plads, eller tænker du overhovedet over det? For sagen er, at det valg er langt fra tilfældigt. Den stol, du vælger, afslører faktisk mere, end du aner. Den sender et stærkt, ubevidst signal om din rolle, din status, ja selv dine intentioner. Okay, nu bliver det spændende. Lad os dykke ned i det. Altså, virksomheder bruger jo en formue på personlighedstests og fine teambuilding-dage, men de overser tit det allermest grundlæggende, selve det fysiske rum. For hver eneste gang, vi sætter os om et mødebord, så starter der et helt ubevidst spil om magt, hierarki og indflydelse. Og hvad er der så på spil, tænker du måske? Jamen det er faktisk ret vildt, for din plads er med til at bestemme. Ja, hør lige her. Hvor meget taletid du ubevidst får tildelt. Hvem du helt naturligt danner alliancer med. Om folk ser dig som ham eller hende, der får tingene gjort, eller som den, der tænker de store, visionære tanker. Det er altså ikke småting, vel? Så fra nu af skal du prøve at se på mødebordet som et slags landkort. Et magtkort. Hver eneste plads på det kort har en helt specifik funktion. Der er simpelthen et helt usynligt sæt forventninger knyttet til hver eneste stol. Og det her kort, det er groft sagt delt op i 2 zoner. På den ene side har vi actionzonen. Det her, det handler om drift, om eksekvering. Det er der, tingene bliver gjort. Og på den anden side, der har vi strategizonen. Det er her, man taler om visioner og de store linjer. Hvor du sidder, placerer dig altså helt automatisk i enten den ene eller den anden lejr i folks bevidsthed. Pointen er simpelthen, at hver stol har et usynligt jobopslag. En titel. Den signalerer, hvem der forventes at tale, hvem der skal lytte, og ja, i sidste ende, hvem der træffer beslutningerne. Det er et fuldstændig usynligt regelsæt, som vi alle sammen bare følger. Okay, lad os gøre det her magtkort lidt mere levende. For der er nogle helt klassiske karakterer eller arketyper, som er direkte knyttet til bestemte pladser. Skal vi ikke møde et par af nøglespillerne? Den første, vi møder, er løjtnanten. Han eller hun sidder typisk ved lederens højre hånd. Det er selve personificeringen af actionzonen. Den her plads skriger loyalitet, handling, eksekvering. Det er en super magtfuld position, for du har jo direkte adgang til information og er den, der får tingene til at ske. Løjtnantens mantra. Det er ret simpelt. Jeg er her for at eksekvere beslutningerne. Funktionen er krystalklar for alle i rummet, og placeringen cementerer det bare. Og så, direkte over for lederen, der finder vi en helt anden type. Udfordreren. Tænk over det, det er den eneste plads med direkte øjenkontakt. Det signalerer ligeværd. Udfordrerens rolle er ikke at være på tværs. Slet ikke. Det handler om at give et konstruktivt modspil. At sikre, at man ikke stirrer sig blind på én løsning. Den stemme er jo fuldstændig afgørende for at undgå tunnelsyn i en organisation. Så når de siger, lad os lige overveje det her fra en anden vinkel, så giver deres placering dem helt bogstaveligt talt en platform til at gøre netop det. Men okay, det her er jo kun toppen af isbjerget, ikke? For hvad med de andre stole? Tænk lige over det. Hvor placerer man sin analytiker, altså den person, der skal fordybe sig? Nok ikke lige i actionzonen, hvor der forventes handling her og nu. Måske mere på siden, i en neutral position, hvor man kan observere uden at være i skudlinjen. Hver eneste stol har sin egen logik, og det er her, det begynder at blive rigtig strategisk. For nu kommer vi til det vigtigste. Det her handler jo ikke bare om at være en passiv observatør. Det handler om at bruge den her viden aktivt. At gå fra at være en brik i spillet, til at være den, der designer selve spilbrættet. Så her er 3 helt konkrete måder, du kan begynde at lede rummet på. Nummer 1. Shake the room. Hvis du sidder fast i en ja-siger-kultur, hvor alle nikker og er enige, så prøv bevidst at flytte rundt på folk. Bryd mønstrene. En simpel fysisk forandring kan tvinge mental forandring frem. Nummer 2. Brug din konfliktretter. Begynd at lægge mærke til, hvem der altid undgår at sidde ved siden af hinanden. Deres kroppe fortæller dig om de konflikter, der ulmer under overfladen. Og nummer 3. Mestre situationel placering. Som leder skal du vælge din plads med omhu. Skal du signalere autoritet, så tag bordemnen. Er målet samarbejde og dialog, så sæt dig på en af siderne på lige fod med de andre.
Og hvis du nu sidder og tænker, det her lyder lidt som en selskabsleg, så kan du godt tro om igen. For det her er ikke bare noget, vi finder på. Det er solidt funderet i videnskab. Hele det her felt hedder proxemics. Det blev grundlagt af en antropolog ved navn Edward T. Hall, og han brugte sit liv på at dokumentere, hvordan vi mennesker bruger rummet omkring os til at kommunikere. Det er et komplekst, nonverbalt sprog, som vi alle sammen taler og forstår helt instinktivt. Og hold nu fast, for neurovidenskaben har sidenhen bekræftet, hvor vanvittigt hurtigt det her går. Vores hjerner scanner, afkoder og etablerer hierarkiet i et rum på under 5 sekunder. 5 sekunder, tænk lige over det, før nogen overhovedet har sagt goddag, før den første slide er på skærmen, så er spillet i gang, rollerne er allerede fordelt, det hele sker på et splitsekund, fuldstændig ubevidst. Så næste gang du skal til et møde og gå ind i lokalet, så prøv lige at stoppe op et øjeblik og stil dig selv det her simple, men afgørende spørgsmål. Styrer du rummet, eller styrer rummet dig? Er du en bevidst spiller, der former dynamikken, eller lader du dig bare placere af de usynlige kræfter? Valget er dit.